Welcome to this piece of shit. Godmorgen, klokken er lidt over 8, og jeg er lige vågnet i Tyskland, hvor vi skal være her hele weekenden, fordi at min morfar han har fødselsdag. Hvor gammel er han bliver? 5 år. Han har fødselsdag, og det skal vi fejre, og derfor er jeg i Tyskland med min familie, og det er super hyggeligt. Jeg bor på værelse med Anna, min bedste og eneste kusine. Nej, jeg har andre kusiner, don't worry. Anyways, vi er lige stået op, og vi lige har fundet ud af, om der overhovedet er morgenmad med i prisen. Så lige nu, så vil jeg bare lige sætte mig og lave lidt skolearbejde, indtil vi finder ud af, om vi skal spise her, eller om vi skal finde et sted ude på hotellet. Så ja. Tonight, hey, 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 tonight, hey, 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 so sister. Så har vi fået gjort os klar. Stemme. Vi har fået gjort os klar, og nu er vi på vej ned for at møde de andre, så vi kan komme ud og gå lidt. Og jeg tror lidt planen er, at vores mål i PT er Checkpoint Charlie, for at være lidt Charlie Checkpoint, for at være lidt kulturelle, og så måske også, jeg tror, de snakker om det jødiske gravsted monument. Så ja, i dag er det sådan lidt gå, være kulturel, drikke noget kaffe, altid. Og ellers så er det meget spontant, fordi vi er sammen i Petra i Frisch. Så der ved man aldrig, hvad der sker. Men det skal nok blive godt. Status er, at vi er mega #FitLife. Vi går selvfølgelig fra hotellet til Checkpoint Charlie, og der er lige sådan 5 kilometer plus minus, nok mest plus. Men det er jo ikke til at klage over, når vejret er sådan her. Altså, er det sommer igen, eller hvad sker der? Nu er vi endelig nået til Checkpoint Charlie. Og jeg var her i 8. klasse, tror jeg, men der gik vi sådan meget hurtigt forbi det, så det er ikke helt dumt at kigge på det igen. Meget spændende, synes jeg faktisk. Til dem, som ikke ved det, kommer en lille historietime her. Det er, at det var grænsen mellem Øst- og Vestberlin. Og det var så det sted, hvor man kunne komme igennem, hvis man altså havde tilladelse til det. Jeg prøvede at finde ud af, hvorfor det hed Charlie. Hvorfor ikke Checkpoint Caroline eller et eller andet. Men vi har ikke lige fundet ud af, hvorfor det hedder Charlie. Så hvis der er nogen derude, der ved det, eller så kan jeg også bare gå på Google, så skriv det, eller et eller andet. Hit me up, slide into my DMs, tell me why it's called Charlie. I wanna know. Educate me. Got to know why it's called Checkpoint Charlie. Charlie bit me. Charlie. Ouch. Som hvide mennesker skal vi synde, så derfor har vi taget på Starbucks. Meget originalt, mens nogle af de andre, de er på motel, skulle jeg til at sige, det er løgn, museum. Lille opdatering på Charlie-mysteriet. Vi snakker om, at det måske hedder Checkpoint Charlie, fordi det er noget med, at det hedder Sektor C. Og så er der det der internationale militæralfabet, hvor det er, at Charlie, det står for C. Så vi tror, det er derfor, det hedder Checkpoint Charlie. Men igen, hvis der er nogen, der ved, hvad det er med sikkerhed, så må de meget gerne sige det, så vi kan blive lidt klogere. Nu spiser vi frokost her på det her, der hedder, hvad hedder det? Green Rabbits. Og jeg har taget en linse karrysuppe med æble, og så er der lidt andet, som jeg kan være, men det ser mega lækkert ud. Så er vi på farten igen efter en lækker frokost. Det smagte faktisk rigtig godt, og det er også relativt billigt.
Så hvis man er i Berlin, så kan Little Green Rabbit klart anbefales. Nu er vi på vej hen mod det jødiske monument, og vi er stadig til fods, om ikke er #fit5. Så endelig tilbage på hotellet efter 40 timer. Planen er, at vi har reserveret et bord sådan cirka 7:30. Så der skal vi ud og spise der, så indtil da tror jeg bare, at vi slapper lidt af. Måske lige frisk med lidt op. Jeg er ikke så lækker efter at have gået et par timer. Og ellers som sagt, så er der ikke super meget, der er planlagt på den her tur, for at være helt ærlig. Så det er sådan lidt spontant, og det er lidt svært for mig at advare om, hvad vi skal. Men jeg håber, I kigger med alligevel, og så kan vi jo opleve sammen, hvad der kommer til at ske. Fordi jeg bliver også overrasket løbende. Så yes, ikke så meget der. Okay, så jeg har lige droppet det der med badet og slap af, tror jeg. Altså, jeg formåede at smide en BH og min kjole. Men prøv lige at se her. Verdens smukkeste skuffe. Kaffe. Og der er oven i købet mælk og det hele. Så man lige kan lave sig en kop til lektielæsningen og være sådan lidt halvproduktiv. Det skulle da topmotiverende, mand. 10 ud af 10 stjerner til det her sted. Så er jeg på vej ud igen. Jeg skal ned og mødes med mine forældre, og så tager vi toget hen på restauranten. Og der er vist nogen, der ikke er klar endnu, eller noget den tur. Så de kommer på andre måder, men jeg tager i hvert fald afsted nu. Tonight